En jord, en familie, en fremtid. G20, topmøde 2023 introducerer og diskuterer vigtigheden af en jord, en familie, en fremtid. Er det muligt? Ja, det er 100% muligt. Det er tredje trin. Det første skridt er, en verden, et militær. Det andet skridt er, one world, one country. Efter at have skabt den ene verden en militær organisation i UNO. Alle landegrænser med 10% forsvarsstyrker og midler kommer under kontrol af World Central Military. Det er mere end tilstrækkeligt til at opretholde alle landegrænser. 90% forsvarsmidler og styrker overføres for at redde regnvandsprojektet. Så ingen krige, kun fred, fred, fred. Jordens natur kan rumme nuværende og fremtidige indkommende befolkning. Det er der måder til. Med hjælp og anvisninger fra de Forenede Nationers organisation vil der blive bygget en kroge og centre for hver 1000 indkvartering. Alle centrene har solcellekøkkener, grøn og vedvarende energi, sundhedspleje, uddannelse og legepladser. For at redde regnvandsprojektet vil der blive bygget maksimaldæmninger, minidæmninger, kontroldæmninger. Mere end 1 million søer så stærke som minidæmninger vil blive bygget og forbundet med floder. Uden roaming kan alle få deres job og basale behov. Ren luft og vand, behageligt opholdssted, sympatisk mad som vores behov indtil slutningen af vores liv. Nu vil den globale opvarmning automatisk falde til vores behov. Hvis nogen modnes fysisk og mentalt, vil et øjeblikkeligt ægteskab blive afsluttet. Alle vil leve med par. For at få basale behov er hver persons arbejdstid 1500 timer om året tilstrækkeligt. Nu har alle enorm fritid at tænke og gøre for at fange paradiset. For at vide mere om disse, gå til Atiba episode 1-6 på YouTube. I alt 10 minutter på 40 sprog. Når vi først har rettet denne administration, vil den fortsætte generationer sammen. For denne succes bør vi sende vores bøn til de berørte regeringer. Åbn webstedet www.oneworldonemilitary.com og tilmeld dig gratis. Efter at have fået registreringsnummeret, introducer dine slægtninge og andre. Respekterede korrespondenter, institutionsledere, lærere og studerende, arbejdet er dit. Du får en rigtig god chance for at udføre disse ændringer. Slut dig til den første leder af institutionen, derefter lærerne, de næste studerende. Eleverne introducerer hver mere end 10 medlemmer under deres registreringsnummer. Hver 500-1000 studerende i en institution kan slutte sig til 11.111 medlemmer. For at redde jorden og mennesker, bedes du gør det så hurtigt som muligt. Disse gode gerninger er yderst nyttige for din succes i den sidste dommedag for at indfange paradiset. Med venlig hilsen PMJF, Lion, Agila Ulaga Atiba Samraya Atibathi Samrat Ashoka Chakravarty Raya Raya Schollen. Siden 1981 Lions Clubs internationalt medlem. Siden 2007 En verden, en familie distriktsformand. Vi ses venner. Tak.